så er vi kommet ud på vores grund. Som I måske kan høre i baggrunden, så regner det. Men folkene hernede, de er villige til at arbejde, uanset om solen skinner eller om det regner. De har brug for pengene, så det vil vi gerne støtte dem i. Det vi er i gang med, det er, at vi er i gang med at rydde vores grund. Den er groet til. Det er ved at være et år siden, at vi sidst ryddede den. Og det gror meget stærkt hernede, når det regner så meget i tropisk klima. Så som I måske kan se, så det meste af grunden cirka sådan her ud, lige inden vi startede her. Men så efterhånden, så går arbejderne rundt med deres knive og skærer græsset ned, så det bliver meget åbent op. Det er nogle fantastisk dygtige mennesker, og vi er rigtig glade for, at de er villige til at gøre en indsats for, at vi kan holde græsset nede, indtil vi får penge nok ind til, at vi kan starte med at bygge herude på grunden. Så indtil vi har penge nok til ligesom at dække det hele til med jord og grus, og ligesom starte arbejdet med at lave fundamenter til bygningerne, så er vi nødt til at holde græsset nede, så det ikke gror alt for meget op. Og det er så det, vi er i gang med nu.